Hva? Nej. La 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 la. Hvad sker der? La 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 la. La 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 la. La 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 la. Sikke noget larm. Se, det er meget mere min musiksmag. Dejligt. Ja, jeg tog bøjde til at være enig. Handler om selve nationssikkerheden. Jeg er ikke helt med. Jeg har en plan. Det går vi ikke om. Skynd dig nu, de tykke dyr. Det er for kaldt. Jeg finder mig ikke mere. Godt. Vi skal bruge en krukke honning, honey? En tøjklemme, nogle vipse, en boremaskine, en flaske sviskejuice. Jeg sidder i det igen og drikker øl. Kjeld, skulle du ikke hellere se at få støvsud i soveværelset? Jamen, Egon er jo lige kommet ud, så plejer vi jo at sidde. Ja, det må I gøre en anden dag. Vor herre bevares.